Ja, her i Industrikvarteret er det i hvert fald ikke en helt almindelig dag. Det er meget tydeligt allerede, når man kommer kørende herned og kommer og ser alle de mennesker, der står på gaden her. Man kan jo nok regne ud, hvad folk laver her. Men lad os lige høre dig, der står her. Må vi lige høre, hvad hedder du? Jeg hedder Henrik Hansen og formand for HK Sankt-Gorområdet. Okay, og det I laver nu, hvad er det helt konkret? Jamen, vi står her over virksomheden. Vi har lavet en lille blokade til morgen, fordi de stadigvæk, selvom de har lockoutet deres folk, så pakker de stadigvæk varer ind og har mange fremmede vognmænd til at køre dem ud. Det synes vi selvfølgelig er dybt urimeligt med, at alle konkurrenterne for alle de andre virksomheder, de har sendt deres folk hjem, og der er lukket og slukket. Så mener jeg selvfølgelig også, at de må følge de spilleregler, som er på arbejdsmarkedet. Har I haft nogen dialog med de folk derinde? Vi har haft dialog med direktøren nu, og han har garanteret, at der ikke kommer nogen fremmede vognmænd nu, og hverken henter varer eller kommer med varer til dem. Og der afventer vi så nu og ser, hvad de siger. Hvem tager initiativet til sådan en blokade her? Det gør vi selv. Altså, vi kender vores virksomheder rundt omkring her i området. Vi ved, hvad der er lockoutet og hvad der ikke er lockoutet. Så hver dag kører vi rundt og ser, om de overholder de ting, der skal overholdes. Og hvis de ikke gør det, så kan vi hurtigt trumle folk sammen. Hvor lang tid skal I så stå her? Det ved vi ikke. Nu holder vi øje i hvert fald næst stykke tid og ser, hvad der sker. Og så laver vi vagtværn på, og så ser vi, om han kan leve op til de løfter, som han har givet os. Nu, det man har hørt i medierne, det er jo, at man prøver at undgå alt for mange blokader. Har I nogen holdning til, hvor mange blokader I kan tillade jer at lave? Jamen, vi laver heller ikke sådan decideret voldelige blokader. Altså, vi har sådan haft en dialog, og vi har stoppet lastbilerne i starten. Politiet har også været, og vi har haft en fornuftig dialog med politiet, så der er ingen problemer med det. Vi er meget enige med den generelle holdning i, at der skal hverken være slåskamp eller noget som helst. Så vi prøver på fornuftig dialog og prøver at løse tingene. Og det håber vi også, vi gør her. Men det er simpelthen spørgsmål om at I vil godt ramme arbejdsgiverne endnu hårdere ved at få stoppet al produktion. Det ved jeg ikke, om vi vil ramme dem hårdere. Vi synes også, det er rimeligt, at der bliver konkurrenceforvridende over inden for området. Det her dagligvarer gode. Det synes vi er dybt urimeligt med, at de andre virksomheder har lukket og slukket. Ikke? Og så er der nogle enkelte her, der stadigvæk tjener guld på, at de andre har lukket. Det synes vi er heller ikke rimeligt. Men hvad på overordnet set... Er det jo der forhandlingerne så også kommer til at foregå. Hvor meget har I skulle have sagt der? Ja, der kan man sige, der har vi ikke så meget at sige. Vi er lockoutet, det er ikke engang vores egen overenskomst her. Vi har ikke engang stemt om den. Men selvfølgelig bakker vi det op, når nej, der kommer igennem. Og det er jo selv arbejdsgiveren, der har lockoutet os og sendt os hjem. Så det er jo ikke også, vi strækker ikke, når vi er sendt hjem med arbejdsgiveren. Så derfor så skal arbejdsgiveren selvfølgelig også leve op til sin forpligtelse med, at når han har hjemsendt os, så skal der heller ikke ske noget derinde. Det er dem selv, der har hjemsendt os. Der er sikkert mange, som ikke helt ved, egentlig, hvad en lockout er. Er det arbejdsgiveren, som laver det? Det er det, ikke? Det er arbejdsgiveren, der i fællesskab finder ud af, når der er nogen, der går i konflikt og sympatikkonflikt, så lockouter de resten af området. Det er sådan en generel holdning, man har, at det skal være alt eller intet, så man stort set har lockoutet resten af området. Det, der er vi så råd med. Og det er også okay, men sådan, så må deres holdning så også være, så må de lukke virksomheden, når de lockouter os alle sammen. Ikke? Men hvordan kan de så holde åben, hvis de har lockout? Så er der jo ikke nogen til at lave noget? Jamen altså, de har jo trukket alt, hvad der hedder uden for området. Jeg ved ikke, hvad de har fundet af folk, men så er der nok en del uorganiserede derinde også, og lederne render rundt og laver det, ikke? Og det er urimeligt, ikke? Og det, når det er en lovlig konflikt, er det urimeligt, der sker sådan nogle ting. Okay, hvad skal I så lave resten af dagen? Skal I stå her ude i regnvejret? Nu observerer vi lige et par timer til at se, hvad der sker, så laver vi vagthold, og så ser vi, hvordan han overholder tingene, og så kan vi hurtigt træde til igen, hvis han ikke kan overholde det, han har lovet os. Okay, tak skal du have, Jacob. God fornøjelse fortsat. Poul, du er jo leder her på musikskolen. Hvordan foregår sådan en ganske normal dag på sådan en musikskole? Nu er I kommet sådan en onsdag formiddag, sådan en grå regnvejrsformiddag, og vi står her uden for musikskolens bygninger. Og det er klart, at hovedparten af undervisningen, det har vi jo om eftermiddagen om aftenen, altså uden for skoletid. Men en stor del har vi også her lige fra om morgenen. Lige for tiden, der har vi undervisning af nogle børnehaver. Vi har adskillige, som er nede og øve, og vi har også undervisning af unge, som går på den konservatorieforberedende kursus, og som sådan set har dagen til rådighed også til undervisning. Men vi kunne jo gøre det, at vi går en lille tur, går ind og hører, hvad der kommer ud fra dørene her i lokalerne, og lad os se, hvordan det ser ud. Vi går en tur over i det vi kalder den nye bygning, som blev åbnet til musikskolen for et par år siden, og så bagefter går vi en tur ind i den gamle bygning. Lad os høre, hvad de siger. Ja.
Er det alle, der kan komme ind på musikskolen så? Musikskolen er åben for alle. Og man skal melde sig til undervisning og aktivitet. Og så kommer man på hold og får et skema, og så deltager man i det. Vi har faktisk undervisning, kan vi sige, fra vugge til grav, for at sige det sådan meget firkantet. Men nu nærmer vi os altså nogen som børnehaver, som har undervisning her for enden af gangen. Ja. Lad os se på det så. Du kan se her, der er fyldt med børnetøj og børnesko, og hvis vi går lidt nærmere, så er de faktisk derinde. Jeg vil foreslå, at vi holder os udenfor, fordi netop sådan en børneundervisning, som er i gang og koncentreret forløb, kan godt blive meget forstyrret, hvis man sådan lige kommer og skal se noget i 10 sekunder. Så kan der gå minutter, eller måske mere, før en undervisning og koncentrationen og opmærksomheden bliver etableret igen. Så kan du høre, så er der nogen, der sidder i det andet lokale her ved siden af, nogen, der sidder og øver tromme, og Monique, det tror jeg bedre, vi kan forstyrre. Jeg tror lige, vi banker på og hører, ser, hvad der sker. Nå, han har låst sig inde, men så er det jo godt, at lederen har en nøgle med. Ej, vi skal ikke forstyrre dig, men vi skal bare lige... Det er TV Ishøj, som kommer på besøg for at se, hvad der sker onsdag formiddag. Og her har vi Rasmus, der sidder foran trommesættet og øver sig nu, mens tid er. Hvad øver du dig på? Jeg øver mig på den her meget, meget interessante side, som... Ja, det ligner jo volapyk for mig, det der. Det er det ikke. Det er meget, meget enkelt og meget, meget kedeligt at øve. Det er derfor, jeg gør det om morgenen. Kan du spille en linje af den, for eksempel? Ja, man spiller bare... Du kan godt høre, det er ligesom de daglige vitaminpiller af øvelser og træning, ikke? Jo. Det der, det er sådan, det er trommeslærerens fuldkornsrugbrød, har jeg fornemmelsen af. Er der ikke noget om det? Jo, det er det. Okay. Går lidt videre, så. Vi går lidt videre. Så nu kan jeg ikke andet end uundgåeligt komme til at tænke på, at man snakker altså om, at folk siger, at jamen, de kan ikke lære at spille. Kan alle folk lære at blive musiske? Altså, alle folk kan egentlig lære at spille. Det er noget med at sætte sig ned og gøre det. Musik har jo det utrolig gode ved sig. Der er sådan set ikke så meget at forstå. Det er noget, man skal gøre. Men selvfølgelig skal man have motivationen og interessen for at ville gøre det. Men alle kan sætte sig ned og gøre det, eller stå, eller synge, eller hvad det nu er. Det betyder selvfølgelig ikke, at alle kan blive verdenssolister. Der kommer noget med vores forskellighed og vores talent og sådan noget ind i billedet. Men alle kan få fornøjelse af musik og lære et eller andet med det. Og så er der jo det er faktisk det gode ved det. På musikskolen er det slet ikke formålet at uddanne verdenssolister. Det er formålet, at alle, uanset hvilken interesse eller forudsætning, kan komme hertil og få et eller andet udbytte på det niveau og ud fra de forudsætninger, som man nu individuelt kommer med. For på den måde at få en lidt større, kan vi sige, indhold i sin tilværelse, en dimension mere. Man forstår, og man kan lytte lidt anderledes, når man selv har prøvet det. Og det er faktisk hovedformålet. Der er ikke nogen, der er så tonedøve, de her, de slet ikke kan lære det. Det er der muligvis. Men så vil de nok slet ikke opsøge musik. Altså, man kommer her jo frivilligt. Ja. Der er ikke nogen, der siger, man skal. Men det er et tilbud, og det kan man bruge, hvis man vil. Og det er der heldigvis mange, der vil. Her har vi et andet lokale med noget af vores udstyr. Klaverer, elektriske ting. Herinde, der holder vi dels noget forskelligt samspil, og dels guitarundervisning.
på lidt større hold. Jeg synes, vi skal gå tilbage og så gå i musikskolens gamle bygning. Det er jo sådan, at den nye bygning, der har vi fortrinsvis den elektriske undervisning. Og nu kan I høre, nu skal I næsten se, at nu har vi altså børnene, der kommer ud fra undervisningen herinde. De ser jo også glade ud, ja. De ser lidt betuttede ud over pludselig at møde så mange store mennesker her. Hej. Hej med jer. Hej. Hej. Her er te, som jeg har. Vi har te. Jeg skal lige gå og sige, vi har TV Ishøj, som kommer og bare tager sådan et øjebliksbillede af, hvad der foregår på musikskolen lige nu. Ja. Og det er I en del af. Okay. Okay. Kom, Jussi. Det var bare sjovt. Men for mange typer, forskellige typer musik underviser I hernede? Så meget som muligt. Alt lige fra rock og folkemusik og klassisk og band og elektrisk og akustisk. Og det er faktisk meget, meget bredt. Og det er jo også ud fra, at det er den musik, som deltagerne, eleverne, folk der kommer her, de voksne, de unge, børnene. Det er det, som de kender hjemmefra. Og så forsøger vi at supplere og give noget mere og åbne ører og øjne for den verden, der ligger i det. Jamen, vi skulle måske gå over og prøve at se, hvad der var på den anden side i de gamle bygninger. Ja. Det er jo det efterhånden et ret stort område, jeg ligger på, ja. Ja, og dette her er jo bare det, som vi har her på Jægerbuen. Ja. Så har vi undervisning ude på alle skolerne. Vi har undervisning ude i alle børnehaveklasserne. Og lige for tiden i denne her uge og næste uge, der har vi faktisk en del lærere, som sammen med vores souschef er ude på skolerne og orienterer om vores undervisning til efter sommerferien. Ja. Og så har vi lørdag den 16. maj mellem kl. 10 og 12. Har vi åbent hus her på musikskolen, hvor vi har lærerne her, og hvor man kan komme og prøve instrumenter, tale med lærerne og melde sig til. Og hvis nu ellers det lykkes her med, på trods af konflikt og så videre, så skulle vores program være på gaden i løbet af den næste uges tid eller to, sådan at man kan melde sig til den nye sæson. Ja. Nu går vi så ind i den, om jeg siger, den gamle musikskolebygning. Ja. Her har vi Claus, som underviser i bas. Han er i gang med at kopiere noget materiale, som du kan se. Det er meget vigtigt, at man kan få gjort noget klar til undervisningen, og det foregår så her. Også her kan I høre, der kommer musik ud fra lokalerne, og nu slår vi lige en smut ind omkring kontoret og hilser på vores sekretær. Foregår med hele administrationen og tilmelding af vores sekretær, Nora Mogensen og Lone Laursen sidder her. Og I kan se, at de er travlt beskæftiget. Sådan går det dagen lang. Men hvad er din opgave som musikskoleleder egentlig? Ja, holder sig til herinde. Og opgaven, det er jo 1000 forskellige ting. Det er jo ledelse, undervisning, planlægning, holde ansvar for regnskaberne, administrationen, tilsyn med undervisning, tilsyn med vores instrumenter og i det hele taget have ansvar for, at institutionen lever op til de forventninger, de forpligtelser, der er i forhold til retningslinjerne, som Ishøj Byrådet har sat. Og du underviser altså så også stadigvæk? Ja, det gør jeg. Det er ikke noget, man helt kan slippe. Nej, for det er jo også vigtigt at have fingrene i jorden, vide, hvad der foregår, kende til eleverne, kende til forældre. Ellers bliver det for fjernt, og det er ikke tilstrækkeligt bare at sætte sig bag sit skrivebord. Vil du have, Poul, så vil jeg sige tak, fordi man måtte komme og forstyrre dig 10 minutter af din travle arbejdsdag. Du har snakket noget om kulturuge. Ja. Hvad går det ud på? Det går ud på, at vi kører en uge, hvor der er en masse aktiviteter. Ja, for børn og voksne, simpelthen. Er det sådan, at butikken har længe åben?
Nej, ikke synderligt længere af den grund. Men altså, den tid vi er åben, der sker der noget nede på Store Torv. Der har været lille Tivoli og sådan nogle ting og sager der, ikke? Er det noget, I har også har været inddraget i? Altså jer, der har butik her i centret? Ja, altså, i den forstand, at vi har haft sådan forskellige nationaliteter, hvor vi har flaget med det, og nogen har lavet nogle dekorationer i forretningerne, sådan, så folk kunne se, om de kom fra Frankrig, og de kom derfra, og alt sådan noget der. Gav det bedre sammenhold i butikkerne, eller er det rigtig godt? Altså, det er det samme. Det er det samme. Der er jo sammenhold i butikkerne. Altså, det, vi kender hinanden alle sammen, ikke? Og snakker sammen og hjælper hinanden. Så. Kulturen, hvad gik den mere specifikt ud på? Kulturen, hvad gik den mere specifikt ud på? Jamen, den gik ud på at få folk til centret, have nogle aktiviteter, nogle konkurrencer, hvor de kunne vinde noget, og der var nogle tilbud på grund af kulturen, 10, 20, 30 kroners tilbud. Og ja, i den forstand, faktisk. Er det sådan, I bruger hinanden meget her i centret, altså butikkerne imellem? Nej, det synes jeg ikke. Vi har kun haft en nat åben, ikke? Som gik forrygende godt. Vi kunne ikke selv være her for mennesker, næsten. Så det var smadret godt. Det var det. Men på sådan en dag som dag, er der mange mennesker, kom her om formiddagen? Nej, det er der ikke. Overhovedet ikke. Hvad er det for nogle slags mennesker, der kommer her i din butik i forhold til de andre? Jeg tror, det er de samme slags mennesker, der kommer alle vejen her i centret. Altså, det er både danskere og udlændinge, der kommer. Hvordan er stemningen her lige her, hvor vi står? Lige her, hvor vi står, den er ganske udmærket. Jeg er altid en glad person, jo, så og det smitter også af på folk, når de kommer herind, ikke? Men mange tak skal du have. Ja, nu er vi så kommet hen til Superindkøb, og der står vi på dig. Hvad laver du her? Jeg er ude for at hente varer. Jeg er købmand. Okay, så du skal simpelthen have nogle varer ud til din butik her? Ja, det skal jeg. Okay, er det normalt, at du henter dem selv her? Nej, det gør vi ikke. Normalt får vi dem bragt til døren, ikke? Men i den her situation er jeg nødt til selv at hente, ikke? Men I har vel travlt sådan en dag som i dag? Ja, forholdsvis travlt, det har vi. Selvom det er stillet lidt, folk er ikke lige så, de hamstrer ikke lige så meget, som de har gjort de sidste par dage her, vel? Ja. Nu, alt det her med hamstring, altså, hvad er forretningerne? Hvordan er reglerne med det? Er der nogle regler på det område, egentlig, har jeg spekuleret på? Må man købe alt det, man vil, eller hvad? Ja, det må man. I princippet kan man ikke forbyde folk at købe det, som vi har udstillet. Så det er ikke sådan, at I kan begynde at rationere? Nej, det kan vi ikke. Men det vil sige, at I får tømt jeres lager rimelig hurtigt? Ja, vi har stadigvæk godt fyldt op. Vi er pænt med varer stadigvæk, så vi har til et stykke tid nu, ikke? Den her konflikt, den er jo lige startet, men hvordan synes du, det har udviklet sig? Det har jo været svært for dig at få varer, så du må selv må hente den. Hvordan oplever du at skulle selv ud og hente varerne, når der står nogle folk derude og laver blokade og sådan noget? Ja, det er en lidt anderledes situation, men det må vi tage med, når det nu er sådan, ikke? Så du ser sådan professionelt på dig, at du skal bare have nogle varer? Ja, det er det vigtigste for mig nu, ikke? Okay. Hvad betyder det for jeres forretning, jeres butik, den her situation? I tjener en masse penge nu, men på længere sigt, får det sådan nogen betydning, tror du? Jamen, det som vi måske har tjent nu de sidste par dage, det udligner sig i sidste ende jo, for det forbruget vil stadigvæk være det samme, ikke? Altså, så bliver der bare købt mindre, folk har jo håbet op, ikke? Så i sidste ende får vi ikke noget ud af det. Har du noget bud på, hvor lang tid du skal køre rundt med din bil selv? Ej, jeg kunne forestille mig, det sluttede i midten af næste uge. Næste uge kunne jeg selv forestille mig, men jeg har ingen viden om det, så... Hvad så med benzin og sådan noget? Har du dækket dig ind til det? Nej, der har vi kun, hvad vi selv har på vores egen bil, ikke? Så hvis det bliver mere end til midten af næste uge, så kan det blive problemer med det? Ja, det kan det. Okay, men jeg ved, du har travlt. Du skal prøve at nå hjem igen også. Ja, jo. Så vi siger tak. Tak for det. Jeg står her i kvarteret Kabysen, her på Ishøj Havn, og jeg har fået fat i Stig. Og hvad laver du i dag, Stig? Jamen i dag der sidder jeg og drikker kaffe med Willy, og Willy det er min kærestes far. Og ellers så skal jeg ned og slive lidt på båden, og det vi skal snart ud og sejle forhåbentlig. Hvad med dig, Willy? Jeg venter på taxator om 20 minutter. Jeg har en lille skade på båden, som... værftet skal lave, inden jeg skal i vandet. Hvordan kan det være, at I er så tidligt herude i dag? Jamen det er fordi, at nu er vi ikke i strejke. Vi har tidlig sommerferie. Derfor er vi så tidligt.
Hvordan foregår sådan en normal dag, arbejdsdag på sådan en bibliotek her? Ja, der foregår jo utrolig mange ting. Vi lukker op nu, klokken den er 10, og der er personale jo mødt allerede et par timer i forvejen, fordi vi har den daglige post, der skal ordnes, vi har tidsskrifter, der skal ud, til lånerne kommer, og vi har ikke mindst den daglige avis. For når klokken er 10, og vi slår dørene op, så står der utrolig mange mennesker klar, fordi de skal ind og læse de daglige aviser. Og vi har et meget flot avishold her, både danske og udenlandske aviser, så det er i hvert fald en stor ting. Så har vi jo et stort bogudlån, og det spidser sådan lidt til op ad dagen, og jeg vil nok sige, det er vel nok sådan hen sidst på dagen, at der virkelig er tryk på i udlånet. Så dagen er sådan delt op i avislæserne om formiddagen og boglæserne om eftermiddagen? Altså det kan man jo egentlig godt sige, ikke? At man kan godt mærke, når folk de kommer fra arbejde, og de unge mennesker kommer fra skole. Og så har vi selvfølgelig alle vores skoler herude, der benytter os utrolig meget. Handelsskolen kommer her, og især op til, når de har projekter herop til eksamen, så er det jo rigtig meget, at vi ser dem hernede. Har du nogen fornemmelse om, hvad det er for en type mennesker, der benytter biblioteket mest? Uha, det er egentlig et svært spørgsmål, fordi det er faktisk alle borgere her i Ishøj Kommune. Vi har et meget bredt fremmøde her. Jeg vil sige, okay, vores indvandrere, de er selvfølgelig utrolig flittige avislæsere hernede. Og det er nok mere danskerne, som der er de flittige boglånere. Men det er sådan meget bredt. Hvor mange mennesker er egentlig til at få sådan en stor institution til at køre rundt? Ja, hvad er vi er? Ja, det er en 28 stykker, vi er hernede fastansatte. Og så har vi nogle bogopsættere, der kommer hver eftermiddag og sætter bøger op her. Og det fungerer meget fint. Nu kan jeg jo ikke unægteligt komme til at tænke på om det med avislæsning. Kan I mærke, at der er faldende antal gæster her under storkonflikten? Uha, det vil jeg nu ikke sige. Altså, jeg tror faktisk lige det modsatte. Altså, jeg tror faktisk, der kommer en hel del hernede, som har bedre tid i de her dage, ikke? Ja, nej, det tror jeg ikke. Hvordan med alle de her bøger, hvad bliver udlånt mest? Hvad type, hvad genre er det folk, de læser i øjeblikket? Ja, altså, det er vel mest altså romaner, men også utrolig meget faglitteratur, og især i forbindelse med de her eksamener, så er det hele grupper af forskellige faglitteratur, der er virkelig udlånt. Men er sådan, det har jeg ikke helt styr på, men jeg er lige ved at tro, det er meget ligeligt fordelt. Det er det nok. Er det så nyere litteratur inden for skønlitteraturen, der ryger, eller det gamle, der er kommet op igen? Ja, det er både og, ikke, men altså de nyere forfattere og det der oppe i tiden, det er klart, det er jo også reserveret utrolig meget. Det kan vi jo se på vores system, altså at reservationerne, de håber sig, ikke? Ja, jo, det er klart. Jamen, så tror jeg, vil sige tak, fordi vi måtte forstyrre dig. Ja, det var så lidt. Ja, goddag med jer. Hvad laver I her i Ilva? Vi skal ind og kigge på nogle ting. Okay, er det havemøbler? Det er ikke havemøbler, det er nogle spejle, vi skal ind og kigge lidt på. Okay, er det til privat eller hvad? Ja. Okay. Hvad er det, der får jer til at tage herud og købe det? Det er fordi, vi tager ofte i Ilva, når vi har brug for et eller andet og kigger. Okay. Hvordan kan det være, nu er det en ganske almindelig hverdag, hvordan kan det være, at I har tid til det på en helt almindelig hverdag at tage i Ilva? I har ferie. I har ferie, okay. Så det er ikke, I er ikke strækkeramt? Nej. Nej, overhovedet ikke. Okay, hvordan er det at have ferie lige i øjeblikket? Altså, vejret er jo ikke sådan det bedste. Nej, det var jo egentlig også meningen, at vi skulle have befundet os i Jylland, men der var nogle ting, der forhindrede os, blandt andet også konflikten, fordi vi turde simpelthen ikke af fare for, at vi ikke kunne komme hjem igen. Bor I Ishøj her? Gør vi ikke. Vi bor i Strøby ved Køge. Okay, så det er ikke fordi, det er en lang tur, så I kommer måske tit? Vi arbejder i henholdsvis Hvidovre ude på Amager. Så I kører lige forbi simpelthen? Ja, gør vi. Okay. Hvad skal I så lave resten af dagen? Skal I køre mere ind? Vi skal lidt ind til byen og kigge på nogle ting derinde også. Så. Okay. Men I må have god ferie fortsat. Jamen, vi kom her for, at vi skulle høre noget om, hvordan I får købt bøger hjem og vælger bøger og sådan nogle ting. Hvad gør I sådan? Altså, det starter faktisk med, at hver uge, så kommer der det danske bogmarked.
Og i det, der står der alt, hvad der er blevet udgivet i Danmark den pågældende uge. Nu det her, det er så et dobbelt bogmarked, som vi siger, uge 14 og uge 15. Og der får henholdsvis en børnebibliotekar og en voksenbibliotekar får det her hæfte og sidder så og kigger og sætter så kryds ved. Den ønsker vi at have i hånden til gennemsyn og se til vores bogvalgsmøde. Så går de ned til teknisk afdeling, som så bestiller bøgerne, som så kommer op på en bogvogn, som vi får hver uge. Og det er så de bøger, som vi har ønsket at få til gennemsyn. Derudover er der så alle de her sådan, bøger, så man kan se, at bogproduktionen i Danmark, den fejler ikke noget. Den er næsten for stor, synes vi. Men vi får så bogvogn og sædler, plus lidt løst, blandt andet udenlandske bøger. Og vi sidder så i løbet af ugen og orienterer os i materialet og skriver på, hvad vi synes, vi skal have. Mange af de her sædler, det er så genudgivelser af titler, som vi har i forvejen. De kan så enten være blevet forældet, dem vi har, rejsebøger og jura og den slags, det bliver jo forældet. Men der kan også være ting, som simpelthen er blevet udsolgt, fordi det har været så populært. Og til det formål, der er det jo vigtigt, at vi sammenholder, hvad vi har, og hvor godt det er gået i årenes løb, og om det skal suppleres. Og så hver i slutningen af ugen, så har vi et bogmøde, hvor alle bibliotekarer deltager, og der bliver det så koordineret, fordi alle har jo skrevet på, hvad de synes om denne eller hin bog, og der kan tit være stor uenighed, og så gælder det jo om at tale for sin sag. Og til sidst så finder man frem til nogle kompromiser. Der er også mange, som der bare er fuld enighed om eksemplartallet, hvad man skal have. Og det bliver så går så ned til teknisk afdeling, som så bestiller bøgerne hjem til os. Nu kommer jeg til at tænke på, hvad kriterier jeg vælger i en hvad kriterier skal en bog have for at den er god? Altså den kan jo dels have nogle litterære kriterier, og det kan man sige, det er jo uafhængigt af aktualitet, men der er også det, der hedder aktualitetskriteriet, og det er jo vidt forskelligt ud fra de enkelte bøger. Det er klart, altså skønlitteraturen, der vil man som regel lægge en litterær vurdering, men, altså, vi skal jo ikke være så heldige, altså vi andre, vi kan jo også godt lide en god afslapning med. Altså det helt store hit for tiden, det er så Hanne-Vibeke Holms nyeste, eller Hanne-Vibeke Holms nyeste bog, den tredje bog om Therese, og det er der jo nogen af mine kolleger, som synes, at det er noget arvt lort, for at sige det rent ud, men det er vi mange, også blandt lånerne, som synes, at det skal der også være plads til, fordi det er slet ikke så dårligt, og det er i hvert fald god afslapning. Så det er ikke kun bøger, der har noget at sige højlitterært i, så det skal jo også være noget, som folk kan læse? Ja, eller? Altså, der skal være plads til begge dele. Og så må man sige, at det, som vi så faktisk sidder og skal varetage, det er så, og om jeg så må sige, sortere ud, ikke? Og så sige, jamen, altså, det her, det er måske hverken fugl eller fisk, og det er måske noget, vi godt kan undvære, sådan den mere ligegyldige. Men der er jo også hvide grænser, så der er også stor diskussion om det. Og så, det var så skønlitteraturen, så vil jeg jo lige sige til børn, der gælder jo så det, at der er en alders, der er en meget stor aldersspredning, og den bog, der er god til en 14-årig, det er jo ikke det samme som, hvad der er godt til de mindste, vel? Så der har man jo også nogle kriterier, altså om tilgængeligheden, og der er, altså selvfølgelig er der også med ungdomsbøger, hvor man sådan kan lægge en litterær vurdering osv., men altså det er meget tilgængeligheden og de udviklingsmulighederne for børn, hvordan er bøgerne kan bruges. Men når vi så kommer til faglitteraturen, så er det klart altså, at der er en hel række
For eksempel rejsebøger, ikke, som er meget, meget populære, og som man skal sige, altså, det er godt at have med, når turen går derudad. Og så er der alle hobbybøgerne, og så er der sådan mere tungere emner, så som politik og historie og elektronik, EDB, det er jo meget populært. Så der er sådan lidt til enhver smag, og det skal der jo også være penge til. Hvor mange bøger får I købt hjem på sådan et normalt år? Eller på en uge? Uha, det tror jeg så måske, du skal spørge om nede i indkøbsafdelingen. Det har de nok mere tjek på, fordi altså, det er også meget forskelligt fra uge til uge. Og man kan jo se, at i december måned, så svulmer bogvogne, og nogle gange så er der ikke én bogvogn per uge, men to bogvogne per uge. Ikke? Og så kan der i sommerperioderne være døde perioder. Det er jo meget med forlagene. De har jo sådan en ujævn udgivelsespolitik, fordi de ved godt, at til jul, der kan der sælges mange bøger. Så det er også meget forskelligt. Er det sådan en normal dag for dig? Hvordan er det, foregår det så ved at sidde og se igennem de bøger her? Ja, altså det kan så være en normal dag, hvor jeg starter med at have en udlånsvagt, og så går jeg op og laver bogvalg. Nu skal jeg jo så lige sige, at derudover så har vi jo også musikindkøb. Det foregår så kun via en seddelfortegnelse. Der har vi ikke gennemsyn eller gennemhør, desværre. Men det vil jo også nok tage for lang tid. Jeg må så også lige sige med bøgerne, vi kan desværre ikke nå at læse bøgerne. Men vi støtter os til anmeldelser. Indbindingscentralen leverer anmeldelser, som er lavet af bibliotekarer, og det er sådan set meget godt, for selvfølgelig læser vi også dagspressens litteraturanmeldelser, men det her de bibliotekarer, arbejdende bibliotekarer, som også sådan kan vurdere ud fra i bibliotekssammenhæng, hvordan at bøgerne placerer sig. Men med hensyn til musikken, der må vi jo så bare følge godt med i radio, tv, MTV osv., for at kunne følge med i, hvad der sker. Ja, så køber vi selvfølgelig også CD-rommer og videoer. Så det er lidt af det materialemæssige. Men ellers så består en bibliotekars hverdag af at have udlånsvagter nede i udlånet, hjælpe lånerne. Som børnebibliotekar, så sender vi hver uge bøger ud til institutionerne. Og de bliver jo så omhyggeligt udvalgt efter den enkelte institutions ønsker. Så det er også en ting, vi laver. Og derudover så har både børne- og voksenbiblioteket jo nogle arrangementer. Henholdsvis selvfølgelig til voksne og til børn, og det er jo også noget med så at følge lidt med på de fronter og prøve at få nogle kontrakter i hus og få udarbejdet nogle sæsonplaner. Og ja, nu skal jeg lige, fordi man synes altid, der er det meget. Kort. Hvad er det, du er i gang med her? Jeg er ved at få tøjer en båd. Vi har været ude og lege lidt med den der gummibåd. Hvor har I været henne? Ude på vandet. Ja. er det noget, I gør tit? Render, tager ud og sejler? Eller er det kun i dag? Det sker jævnligt. Min kammerat har lige fået den båd der, så det udnytter vi jo. Men vandet er skidekoldt. I har måske ikke været ude at bade, så? Jo, vi har været ude at bade. Er I for dykkerklubben, eller hvad? Nej, vi er bare for sjov. Ja. Har I klargjort båden og det hele her? Der er ikke så meget klargjort på sådan en båd. Så sådan er det. Okay, jamen tak skal du have. Jamen selv tak. Ja, så står vi her på CP Rustfri Montage, og det er et sted, hvor der er i hvert fald travlt, der er nok at lave, og det i modsætning til mange af de andre virksomheder, har vi fået lov at komme ind og snakke med dem her.
selvom det er en lidt speciel dag i dag. Men for jer, der er det jo sådan en rimelig almindelig arbejdsdag, kan man sige. Ja, det er det. Der er selvfølgelig lidt fred og ro i den grad, at vi kan ikke få alle de materialer, vi skal bruge. Og enkelte af de virksomheder, vi arbejder på, er berørt af strække. Men ellers er vi ikke selv berørt af strækken. Og I kan også komme af med jeres produkter? Ja, altså de produkter, vi har nu, kører vi selv ud med. Så der har ikke været de store problemer endnu. Altså vi kan måske få problemer senere hen, hvor der måske kommer brændstofmangel og så videre. Men som situationen er nu, ser det rimelig normalt ud, bortset fra, at vi har lidt mere ro. Men jeres produkter, det er jo også noget lidt specielt. Det ser på en måde ser det helt kunstnerisk ud. Det kunne godt være noget, der hang på et kunstmuseum. Den her, den er jo meget flot. Ja, det er så primært, hvad kan man sige, anvendelsen, vi går ud fra. Selvfølgelig skal det se pænt ud også. Den branche, vi beskæftiger os i, er inden for medicinal- og fødevareindustri. Så der er nogle sanitære krav til tingene, og det er så derfor, det ser flot ud. Hvad kan man sige, almindelige mennesker i gåseøjne, de synes altid, det er flot, når tingene er blanke. Vi har efterhånden vendet os til det, det er nu engang de krav, vi skal leve op til, og det derfor ser det ud, som det gør. Grete, du har lige været med til at få sådan et lille lam til verden her. Ja. Den er ikke ret stor. Lille. Den er meget stor, den der. Det er den. Hvor lang tid tager sådan en fødsel? Jamen, det er forskelligt. Altså, nu opdagede jeg, da hun stod og spiste derude, og der hængte sådan noget slim ud bag på hende, men der var ikke noget at mærke på hende ellers. Hun spiste bare. Så tog jeg hende så ind. Og så har hun så gået her og presset, men jeg tænkte, der må være et eller andet. Så jeg var inde og mærke så, men jeg kunne så mærke, at den lå rigtigt. Men hun skulle altså have noget hjælp. Okay, er det svært for får at få de her larm? Nej, alle de andre, de har simpelthen bare lemmet. Det har været om morgenen, og det har været om natten og sådan noget, ikke? Og der har ikke været spor. Men altså, hende her, det var lidt specielt. Det er vel højsæson for jer nu? Det er det, ja. Der er også en ko, der er ved at kalve derude lige nu. I løbet af nogle timer, så har vi nok en kalv til. Hvad så nu, alle de andre får her, de har jo så fået lam, mange af dem. Hvor mange har I tilbage, som ikke har fået deres endnu? Vi har 11 endnu, der skal lemme. Okay, men er det sådan noget med, at I skal overvåge dem om natten og sådan noget, eller klarer de det selv? Nej, altså de har klaret det selv, og så kommer jeg tidligt om morgenen, og jeg er heroppe sådan meget sent om aftenen. Så der er lige nogle timer, de er sig selv. Men altså, det har de klaret fint. Men jeg var nummer glad for, at det der, det var mens jeg var her. De her lam, hvor skal de så gå hen, når de skal ud? De skal jo ud ved Ådalsvej og ved Tranebakken og Strandingen. Men man kan sige, at alle de får og lam, vi støder på her i kommunen, det er simpelthen, de kommer herfra? Nej, ikke alle. Der er også noget. Nogle andre, der har. Hvor de selv lemmer derude? Eller, hvad hedder det, lemmer? Nej, jeg ved ikke. Det ved jeg ikke. Okay. Hvad de gør. Godt, men hvad går din dag så ellers med, ud over de her får? Det er at fodre og muge ud efter dem. Og så tilse, altså, om der er noget i gang med kælve eller lemme eller noget. Nu, den er jo lidt misfarvet i øjeblikket. Hvor lang tid går der, før den bliver hvid? Flot. I løbet af dagen, så bliver den fin. Det skal hun nok sørge for. Det er simpelthen moren, der slikker det hele? Ja, det gør hun. Det er lige så godt som uldvask? Ja, det må det være. hvornår rejser den så op, sådan en? Ja, går der en halv times tid, så prøver den. Men den er altså meget stor, den der. Så jeg tror heller ikke, der er flere i hende. Der simpelthen ikke være mere. Nu, de fleste, når man ser sådan et lille lam, som de andre, der går her også, så får man lyst til at æbe dem. Er de tamme nok til, at man Nej. Kan... kun hvis de har fået flaske. Og det er jo så, hvis der ikke er mælk i yveret, eller der er et eller andet galt, ikke? Så må man med en flaske, og så bliver de tamme. Simpelthen, så følger de en, så overtager man
moderrollen næsten. Men det er vel lidt besværligt så at have med at gøre? Det er meget besværligt, ja, så det er meget godt, at de selv klarer det. Ja, men du skal have tak, fordi vi må se det. Hvad laver du her nede i havnen, Ishøj Havn, i dag? Jamen, jeg arbejder hernede hver dag, hele ugen og normalt også i weekenderne, hvor vi handler med lystbåde, hvor det er såvel sejlbåde og motorbåde, motorsejlere. Vi forhandler nye både, og så er der ligeledes en stor del brugte både, som vi sælger for kunder i det, vi kalder kommissionssalg. Hvad har I mange kunder sådan en dag som i dag? Jeg vil sige, vores de fleste kunder, de vil nok komme her i løbet af weekenden. Det er jo ligesom der er tid til det, og man kan komme ud med familien her og lave en lille tur ud af det. Gå rundt og kigge på de forskellige både. De fleste af de både, vi sælger, dem har vi liggende her. Og så kan man gå og sammenligne dem såvel her på land, som også i vandet nede ved vores broer. Men er du meget i Ishøj Havn også, altså uden for dit arbejde? Ja, sådan en. Vi kommer her jo også, vi sejler også ud hernede fra, så vi kommer her hele tiden. Hvad sker der i Ishøj en ganske normal onsdag formiddag? Her ved Ishøj Sø ser det ikke ud som, at storkonflikten har haft en stor indflydelse. Ænderne og svanerne har i hvert fald ikke nedlagt arbejdet, og selvom der er noget tidligere her, har set ud som, at der har været tendens til panik og blokade. Men hvorfor står du her i dag? Jamen, hvorfor siger du det? Jamen, skal det forstå sådan, at du ønsker at sympatistræk? Ja, det kan jeg godt forstå, men... Men hvad gør I så nu? Jeg forstår, at du ikke ønsker at uddebattere dette område. Jamen, tak for kommentaren. Og det ser så ud som, at der her ved Ishøj Sø ikke foreløbig ser ud som, at der bliver mangel på fødevarer, og blokaden i hvert fald ikke er omfattet hele søen. Dag, må vi godt snakke med dig? Ja. Hvad laver du på den der hest? Jeg har lige været oppe på undervisning. Undervisning? Ja, jeg er i gang med at starte til stævne nu her på lørdag. Der holder vi stævne nede på Brækkegård. Okay. Hvad er det for en hest, det der, du har? Han er en blanding mellem en hanoraner, en tarkener og fuldblod. Og så okay, har han så vandt varmt. Det lyder indviklet. Er det sådan en vedløbshest eller sådan noget? Han er lidt tændt en gang imellem. Han er en lidt hissig type. Så det er noget, der kan gå stærkt? Ja, han kan godt flytte benet, hvis det er det, han gerne vil. Okay. Hvor lang tid har du reddet? Jeg har snart reddet i 11 år. Har det været her i Trangilde? Nej, jeg har været på mange rideskoler. Jeg startede som helt lille, og så var det bare sådan nogle enkelte ridetimer, hvor jeg lånte en hest og redde rundt en time. Så fik jeg ham, da han var et halvt år, og han begynder så at blive syg, så ham har jeg haft i 6,5 år. Hvis I må være i en rideskole, hvad er det? Er det jo rent praktisk undervisning formodentlig? Ja, det er det. Det er simpelthen bare for at lære at ride, lære de grundlæggende ting. Men det er ikke, der er ikke noget krav om, at man skal gå på rideskole? Sådan set, det er der ikke, nej. Det er helt op til en selv, for om du vil blive bedre, eller du vil starte fra bunden af, at eventuelt have en til at undervise en privat undervisningslærer. Men hvad får man ud af at gå på sådan en rideskole? Udover at man lærer at ride, er der sådan noget med at stå og strile hestene sammen med de andre og sådan noget? Du har ikke lige så meget samvær med hesten, som du har, hvis du har den for dig selv. Fordi der er så mange om en hest, så nej. Okay. Hvor mange går der på sådan en rideskole? Det er mange år siden, men det er meget forskelligt. Jeg tror mindst de rider hestene 6 gange om dagen, hvor det er flere forskellige hold. Okay. Hvad er det din egen hest, så den der? Ja, det er det. Den går over og græsser ude på engene der så normalt? Ja, de lige kommer ud på sommergræsbånden. Så der skal de stå indtil det begynder at blive godt vejr, og så kan vi så lukke dem ud, hvor de kan stå hele natten. Forløbig står han stadigvæk inde om natten. Okay. Hvor lang tid bruger du hver dag på sådan en hest? Ja? Det mindste, jeg har op, det er 2 timer hver dag. Med mindre jeg har nogen til at hjælpe mig.
fordi der skal bruges utrolig meget tid på sådan en. Det er ikke bare lige at komme op og strile og ride, og så bare lukke ham ind. Der skal laves bokser, der skal nusses om han skal føle sig sikker, og han skal have ros hele tiden, og der er mange gørmål. Okay, men hvor skal du så hen nu? Jeg er på vej op for at sadle ham af. Nu er jeg lige ved at ride på undervisning. Jeg har været i gang siden klokken 9:15. Okay, men du skal have tak, fordi vi måtte være med dig. Det var så lidt. God tur. Hej. Er der mange mennesker herude til daglig? Ja, du kommer ikke så tit herude, men altså de gange jeg har været ude, der er der rimelig mange mennesker, der kommer og fisker. Har du fanget noget nu? Ikke i dag, men jeg har fanget før, hvor jeg har været ude. Hvad er det, man plejer at få bid? Det er arbor i øjeblikket, ikke? Og så rundfisk håber man altid på. Så rundfisk de er på vej. Her løber man 14 dage måske. Hvordan kan det være, at der ikke er så mange fisk herude? Det er virkelig sådan, at der er som regel, når jeg er her. Det er ikke noget med årstiden at gøre. Og det er det jo også, ikke? Altså, rundfisken kommer så nu, sådan her i maj måned, ikke? Og så havret, de er så også. Men det er så også, de er også ved at trække ud af, så... Er der en lokal fiskeklub herude, så? Altså, det er ikke, hvad jeg kender til. Altså, kender jeg på Slund, hvor jeg kommer fra selv, ikke? Der er to. Er der mange, som fisker rundt omkring her? Altså, vi har selv prøvet at starte med at være helt ude for inden af månen her, ikke? Hvor vi har stået 2-3 timer, hvor vi ikke har fanget noget, så er vi gået herind. Så prøver på, om der er noget herinde, ikke? Er det det bedste sted at stå, så? Det vil tiden vise. Vi håber det selvfølgelig, ikke? Fanget noget, der stod derovre på det andet sted? Nej, slet ikke. Så... Måske slet ikke særlig godt fiskested? Nej, det tror jeg ikke. Vi håber jo hele tiden, ikke? Men tak skal du have. Jeg står her med turistchef Leif Terp fra Ishøj Turistbureau. Og Leif, har jeg haft meget at lave i dag? Nej, det har vi ikke haft så meget i dag. Det svinger meget fra den ene dag til den anden. Og når du nu spørger specielt om i dag, så har det ikke været så slemt. Men om sommeren, kommer der så mange? Er det en butik, som er meget befolket? Ja, altså om sommeren, der har vi rigtig mange ekspeditioner. Der kan vi have noget med en 50-75 ekspeditioner i løbet af en dag. Hvor mange turister kommer der om sommeren her til Ishøj? Ja, det ved vi altså ikke noget om, fordi masser af turister kommer jo ikke her på turistbyrået. Og der er jo ikke nogen port, man skal igennem, hvor man bliver talt. Men vi ved jo, at nede på Arken for eksempel, der kommer jo masser af turister hver eneste dag. I havnen kommer der mange turister, sejlende dernede også, ikke? Og på campingpladsen kommer der turister, og på hotellet kommer der turister. Men i konkret tal, det kan jeg altså slet ikke sige noget om. Hvad er det for nogle slags turister? Er det grønne turister, eller er det folk, der vil på campingferie, eller er det folk, der er nede i havnen et par dage? Altså her på turistbyrået har vi to slags turister. Vi har Ishøj-borgerne, som vil et eller andet sted hen i Danmark. Det kan være Skagen, eller Esbjerg, eller Odense, eller hvad ved jeg. Og så har vi brochurer for de pågældende steder, og det er så mennesker, som simpelthen bare ønsker at holde ferie i Danmark. Den anden type turister, det er dem, der kommer udefra, og det er enten et eller andet sted fra Danmark eller fra udlandet, og som ønsker at opholde sig enten her i Ishøj eller i København i en eller anden periode. Og dem tager vi så imod og tilretteviser et sted, de kan bo, eller hvad de nu kan se, hvis ikke de skal bo her, men bare skal se et eller andet på en dags tid. Kommer der mange fra udlandet, eller er de fleste fra Ishøj og omegn? Og jeg vil sige, at cirka halvdelen kommer herfra. Det var så den første kategori, jeg nævnte. Og resten er fremmede turister. Der er vi oppe i, at noget med en 10-15% kommer fra udlandet. Og det er hovedsageligt tyskere. Hvad er det så, de vil se? I Ishøj vil de mest se Arken. Men det sidste nye, det er jo kirken, som vi har meget store henvendelser om. Men ellers så ønsker man også, hvis man bor her i forvejen, altså inde nede på campingpladsen eller i havnen, så vil folk godt vide lidt om, hvad der egentlig er inde bagved Ishøjs beboelse. Og der kan vi jo så henvise til Brekagård og Dyrehaven og Torsbro Vandværk og hvad vi ellers har af ting her i Ishøj. Men mange turister, som bor her i Ishøj, de kan godt lide at bo i Ishøj, men selvom de egentlig mest interesserer sig for København.
Og så kan de jo meget nemt tage S-tog herfra ind til København. Kirken, er det en, som er kendt meget uden omkring Ishøj? Altså nu er den jo ganske ny, ikke? Et halvt års tid. Men den fik jo en fantastisk flot presseomtale. Og lige efter det med dronningebesøg og hvad ved jeg, at der var det jo virkelig flot. Også efterspørgselen og folk, der ønskede at vide noget om kirken. Fordi der jo var også mange avisartikler, hvor i man jo præciserede, at den her kirke var noget specielt. Og det skabte meget stor interesse. Og vi har hver evig eneste uge, der har vi altså 15-20 mennesker, som kommer her og spørger, om de kan få besked eller oplysninger om kirken, fordi de vil gerne besøge den. Hvad er det, der er så specielt ved den kirke i Ishøj? Det er, at det er jo en splinter ny kirke, som er bygget efter gamle metoder. Og kirkevinduerne er udsmykket af kunstneren Brandes, og det er noget ganske specielt. Så derfor så er det altså noget, man går efter. Det er altså en meget moderne kirke, vi har her i Ishøj? Ja, det er det altså. Indvendigt, der er den meget moderne. Og nogen kan jo så lide den, og nogen kan ikke lide den, men en smuk kirke er det. De strandgæster, I får her, er de udlands, eller kommer de her fra Ishøj? Jamen, det er jo, der er mange Ishøj-borgere, men der er sandelig også mange fra Tostrup og Greve og Brøndby og Vallensbæk og hvad de hedder, som har en eller anden ærinde på stranden. Og hvis de så bliver gjort bekendt med, at der er et turistbureau her, som kan hjælpe dem med forskellige oplysninger, så kommer de her ned. Men altså, af strandgæsterne, der er det jo mest folk fra Danmark eller fra Tyskland, som kommer op og spørger om noget. Er det en meget eftertragtet strand? Er badevandet meget rent? Ja, det er det. Stranden er jo kun 15, 16, 17 år gammel. Og det er sådan, at på en rigtig god dag, der kommer der en 100.000 mennesker. Og man har jo talt op til, for et par år siden, der var det i løbet af en sommer, var der altså 1 million mennesker, som var nede og bade. Og det må man jo sige er meget, meget flot for en strand, som ikke eksisterede for 20 år siden. Så man kan sige, at det er en meget stor turistaktivitet eller magnet? Jamen det er det. Og vi gør meget ud af det i vores turistbrosyre at fortælle, at vi her ganske få kilometer fra landets hovedstad har en strand, som i Ishøj er de her cirka 3 kilometer, men i alt i strandparken er 7 kilometer lang. Og så er der jo ikke en sten dernede, så det er jo, og det er jo meget børnevenligt vand, så det er en rigtig familiestrand. Det er vel også, at havnen også er rigende, også meget hyggelig, og der står fisker rundt omkring, der også ligesom tiltrækker folk. Ja, altså, det er jo et miljø, altså havnemiljøer er jo meget charmerende, og den måde, man har bygget ikke alene Ishøj Havn, men også de 2-3 nabohavne på, gør jo, at det er jo meget charmerende og rart at opholde sig dernede. Så der er mange mennesker, der godt kan lide at gå en aftentur dernede. Ja. Men tak skal du have. Ja, værsgo. Jeg står her i centret med Christian Mark Nielsen, som skal i gang med at spille en basketballkamp her i Ishøjscentret. Og Christian, hvordan kan det være, at I ikke er ude for i dag? Det er fordi, ja, vi har altid været med her i turneringen, ikke? Her alle de her dage og sådan noget, så synes vi, at det vil være... Jeg snakkede med ham her, da jeg kom hjem fra skole, så sagde han, at vi kunne bare komme op og spille, fordi vi har været med hele tiden, ikke? Det er derfor, altså, så bare for at vise respekt til ham. Hvem er det, du har snakket med? Det er George. Tror nok, han hedder George. Ham, der laver turneringen, ikke? Hvem er han? Er han kendt for noget specielt? Han er kendt for at lave mange turneringer og sådan noget, hjælpe børn og sådan noget. Jeg har været med til alle hans turneringer, ikke? Rundt lille årenes løb og sådan noget. Står for en masse børnearbejde. Er det bare i Danmark, eller er det rundt i hele Europa? Jeg tror også, det er rundt i hele Europa, tror jeg. Men nok mest Danmark. Du spiller basketball også her i Ishøj? Jeg har spillet en gang her i Ishøj, nu spiller jeg i Greve. Klubben lukkede her i Ishøj, så måtte jeg jo flytte et andet sted hen. Hvordan kan det være? Det er fordi, der var ikke nok medlemmer i Ishøj, så måtte jeg jo rykke til Greve, den nærmeste klub. Hvordan kan det være, der så mange her i Ishøj, som er interesseret i basketball, tror du? Det er jo bare populariteten har hele tiden vokset. Folk ser jo NBA og sådan noget, så kommer så alle de små børn vil jo gerne være ligesom alle de store stjerner. Så. Vi spiller også selv rundt på banerne og sådan noget, så kommer de bare at være med og sådan noget. Ser også noget. Synes det er spændende, og så spiller de videre. Men er det en actionfyldt sport? Er det også her i Ishøj? Ja, det er det da. Altså, folk de ser det da. Altså, der er hele tiden fart over det hele. Det er hele tiden op og ned og sådan noget.
Så det er det faktisk, ja. Folk ser det meget. Sådan. Er det ikke lidt forvirrende at spille her i centret, hvor der er så mange folk og der er så lidt plads? Det tænker de ikke over. Altså, de tænker bare på at få den bold ned i det net der. Det er det eneste, altså. Nogle kan jo selvfølgelig godt føle sig irriteret, sådan noget, at der står nogle og hæpper, men de fleste de lukker det bare ud, og så spiller de bare. Jamen, tak skal du have, Christian. Hvor så lidt. Hvad laver du i dag? Ja, det meste af tiden går med at sidde og gætte krydsord og sådan noget. Der er ikke så mange kunder, så det gør noget. Har du selv boet herude? Nej, ikke mere. Det har jeg simpelthen ikke tid til mere. Så det er jeg droppet. Hvordan kan det være, at der ikke er så mange folk herude, tror du? Ja, men jeg tror, det er på grund af, at folk de sparer på benzinen, fordi de vil ikke bruge unødig benzin. Så har man ikke nogen ærende hernede, så kommer der ikke nogen, tror jeg. Men så er der jo en del mennesker på arbejde i selve havnen, som der så kommer forbi, ikke? Men det er jo ikke. Hvordan er selve havnemiljøet hernede? Jamen, havnemiljøet er rigtig godt i Ishøj Havn. Det er en dejlig havn, og det tiltrækker mange mennesker. Ellers, hvis det er normale tider, så ville der være fuldt booket op hernede med folk, der var klar til at gøre bådene i stand, ikke? Hvad vil det sige at klargøre sin båd? Ja, den skal jo gøres klar til, at den skal sættes i vandet, renses og males og poleres, og der skal sættes sejl og tov og master og alt det der. Der er masser at tage sig til. Hvilke aktiviteter foregår der herude? Ja, sejlklubberne har jo en del aktiviteter, men det må du jo næsten hellere spørge dem om jo. De er jo mere inde i jo. Så er der folk, der fisker herude, og der er jo også campingpladser om sommeren. Så der er meget godt liv her. Det er der. Er det her sådan en helt almindelig dag? Altså, efter omstændighederne er det. Det må man sige. Men tak skal du have. Ja, nu er vi så kommet rigtig ud på landet her, og der står vi på dig. Hvad er det, du er i gang med? Jeg er i gang med at friske kanter her i alléen. Det er ved, at vi har problemer med ukrudt. Okay. Den er jo ret lang, den her allé. Det er jo noget, der kan tage et stykke tid. Det tager en dags tid, hvis ellers vi havde lægget holde. Men er det for, at det skal se pænt ud simpelthen? Også det, ja. Også vi har problemer med noget gold hejer. Og det er en ny ukrudt, der jeg også er kommet frem her på grund af de milde vinter. Og så der er lidt problemer med at sprøjte det væk. Så må vi i gang med håndluren. Okay, det er et stort arbejde? Det er et stort arbejde, ja. Hvad for en gård kommer du fra? Bensonsdal gods kommer jeg fra. Den er jo så ret stor. Hvor mange mennesker er I til at passe det? Vi er 2 mand til at passe det. Så det er åbenbart nok i dag? Det er nok, ja. Det vil sige, at du tager dig jorden, og så er der en, der tager sig dyrene, eller hvad? Der er ikke nogen dyr. Der er en hest. Så det tager en halv time hver dag. Okay. Hvordan oplever I det at bo her i den her kommune? Det er jo noget helt andet. Hvis I nu kører 5 km den anden vej, så er I jo i København nærmest. Hvor fornemmer I, at I bor, når I bor her? Ja, vi fornemmer først og fremmest, at vi bor på landet. Der kører ikke så mange busser. Vi er lidt i uland, hvad angår, hvis man ikke har bil. Så er det lidt problem med at komme frem og tilbage. Det vil sige, at der er ikke rigtig nogen, der regner med, at der bor nogen herude måske? Nej, det har man indtryk af i hvert fald, når man taler med borgmesteren. Der er vi jo nærmest forkælet herude. Men er det der selvfølgelig også noget at gøre med, hvor mange mennesker I er herude, eller hvad? Ja, men Torslund er ved at blive en stor by. Der sker mange nye ting herude. Der bliver bygget mange nye huse. Andelsboliger. Så det er måske snart på tid, der kommer lidt busser ud. Også i weekenderne. Jamen, det kan vi da håbe på. Men hvad med forretninger og sådan noget? Der er vel heller ikke noget af det? Og vi har et rejsebureau. Så I kan komme ud og rejse? Ja, vi kan komme ud og rejse. Ellers, det nærmeste, det er jo at køre jobs i Sili 2 for os. Men hvad med lokal købmænd og sådan noget? Har nogensinde været det herude? Ja, der er nede i Ishøj Landsby, er der en brugsforening. Og jeg ved ikke købmanden om den, om det bliver en døgnkiosk eller hvad det er. Men det er ikke sådan, at I ligefrem regner med, at der kunne komme en forretning herude med dagligvarer? Ja, der har faktisk været planer om det, oppe på Lyngby Hegn. Men jeg ved ikke, om det var med tilladelse eller hvad. Og der var meningen, der skulle komme ind med sådan en specialvarer. Okay. Nu jeres jord, den går så også umiddelbart op til kommunegrænsen.
Betyder det noget for jer, om hvad for en kommune I bor i, tror du? Nej, stort set ikke. Det er de samme regler. Det er, vi har jord i Greve Kommune og med Langsåer og sådan noget, så det er jo de samme regler. Så det mærker vi ikke så meget til. Hvordan kan det være, at Vejlå Kirken ligger her i Ishøj, sådan en topmoderne kirke her? Det er fordi, at der var behov for en ny kirke i Ishøj. Det er landets største sogn, og i forvejen der er kun to små landsbykirker. Og der var udlejet en, eller der var lejet en midlertidig kirkesal i bycentret. Men som sagt, her bor 20.000 mennesker, der var behov for en ny og større kirke. Hvordan kan det være, at den er blevet så moderne? Jeg kan se, der er en tilsvarende kunst til den tid, vi lever i. Det er, fordi kirken er en ny fortolkning af en gammel kirke. Det vil sige, det er en parafrase over en gammel kirke fra middelalderen fra 1100-1200-tallet. Den har nogle af de vigtigste dele, man kender fra de virkelig gamle kirker i Danmark. Og dem har man så brugt her, men på en ny og moderne måde. Er det så kommet flere folk i kirkerne her i Ishøj, efter I har fået den her nye Vejlå Kirke? Jeg kan kun se, at her kommer virkelig mange mennesker til gudstjeneste om søndagen. 100, 150, måske sådan cirka, har jeg fået oplyst. Og for eksempel var jeg selv til gudstjeneste den første påske, da kirken var helt fyldt. Plus at der er også mange kirkelige handlinger, barnedåb og bryllupper, konfirmationer osv. Hvad skal jeg så på en helt almindelig dag som i dag? En helt almindelig dag som i dag, hvor der ikke er gudstjeneste, så holder jeg opsyn med kirken. Og fordi jeg læser kunsthistorie, så fortæller jeg om kirken til alle dem, der er interesseret og hører lidt mere om arkitekturen og kunsten. Det er noget med, at du er fra Finland. Hvordan kan det være, at du er her i Danmark så? Jeg er fra Finland. Jeg blev gift med en dansker i sin tid for 19 år siden og flyttede til Danmark. Er Finland, er det samme mentalitet, eller den samme, er det ligesom at være i Finland? Det er ligesom at være i Finland. Det er den samme kultur og samme mentalitet. Det kan man godt sige. Der er ikke så stor forskel. Sproget er selvfølgelig det største forskel, og jeg har stadigvæk accenten. Det danske sprog, den er ikke så nem at lære at udtale. Hvordan tror du folk i den lokale befolkning, hvad de siger til kirken, den her kirke? Alle dem, vi får på besøg her, de er glade for den nye kirke og glade for kunsten her. De synes, det er en meget smuk ny kirke. Så sådan føler vi her i kirken, at der er en meget positiv modtagelse af vores nye kirke. Lærer nogle arrangementer sådan ud af huset, eller sådan andre end det som man almindeligvis forbinder med kirken? Ja, der er ikke kun de kirkelige handlinger, det vil sige gudstjeneste, barnedåb, bryllupper, bisættelser og så videre. Der holdes også koncerter her i kirken. Så har vi en seniorklub. Så der er nogle aktiviteter for bønene, for eksempel. Det vil sige, der er også noget andet end kun det kirkelige ud over det almindelige kirkearbejde. Hvad er du så lavet her i dag? Hvad jeg har lavet i dag? Jeg har mødt her klokken 11, når vi åbner dørene for besøgende. Og så har jeg haft blandt andet besøg af en indvandrerhøjskole fra Ishøj, som gerne ville høre om kirken, og hvor jeg har forklaret lidt om kunsten i kirken og lidt om hvad en døbefond er og så videre, hvor de så kan arbejde videre i deres skole sammen med deres dansklærer. Og der var stor interesse, eller hvad? Der var stor interesse. Der var faktisk en meget livlig diskussion om især lighederne mellem Koranen og den gamle testamente blandt de elever, som var her sammen med deres lærer. Så der foregår en debat mellem de to religioner her? Nej, jeg ville ikke kalde det en debat. Det er sådan en koeksistens, vil jeg kalde det. Men det er selvfølgelig spændende for dem at se en kristen kirke og høre om lidt om, hvad motiverne her
fra, hvad billederne i glasmosaikkerne, hvad de betyder. Så det synes jeg, det er en god idé for indvandrerne at besøge de danske institutioner, blandt andet kirker. Besøger I så også deres kirker? Om jeg gør det? Nej, det gør jeg ikke. Jeg må nok sige, at jeg har været i Tyrkiet en gang, men jeg var ikke inde i moské. Men jeg har set moskéer udefra, selvfølgelig. Men tak skal du have. Hvad er det, du er i gang med her? Ja, jeg er ved at gøre båden forårsklar, så den kan komme i vandet. Hvad vil det sige? Det jeg ved nu, det er, at jeg giver den bundmaling. Og det indeholder noget algedræber, så man er fri for belægning og så videre på bunden af båden. Er det ikke giftigt? Jo. Det er rimelig giftigt. Hvad sker der på sådan en dag som i dag her i Ishøj Havn? Jamen, altså, du kan jo se rundt omkring, at folk de er jo ved at gøre bådene klar til, at de skal i vandet nu. Sæsonen den er jo sådan set startet, men vejret har jo ikke været så godt endnu. Så det er sådan de sidste krampetrækninger inden. Er det eneste, man gør, at male sin båd, inden den skal i vandet? Nej, altså man renser den, og den får voks op på fribord og så videre, men det har den jo fået nu her. Ellers er den jo helt sort. Er det dig, man skal komme til, hvis man vil lære at sejle? Jeg hører, du har været her i mange år. Nej, det er ikke mig. Det er ikke mig, der har sejlerskolen. Men vi har jo rimelig uddannede folk, der kører den praktiske del af duelighedsbeviset. Og nu er jeg medlem af Ishøj Sejlklub, og vi har en skolebåd, der hedder Prop, en Maxi 77. Er det en stor båd? Nej, altså den er 7,70 meter lang, og det svarer til 26 fod. Men skal man kunne noget, inden man kan komme i den skole? Eller? Men hvis man vil have et duelighedsbevis, det består af to dele. Det består af henholdsvis den praktiske sejlads, som sejlskolerne de laver. Og så har man en teoretisk del, hvor man har søfartsregler og så videre. Og den tager man som regel på aftenskole, AUF eller lignende. Så det vil sige, at hvis man vil have sådan et duelighedsbevis, så tager det cirka et år at tage. Jeg skal se din båd, den står her, men har du været ude at sejle i år? Det skal du. Skal du på nogle store ture her til sommer? Nej, nu er jeg jo så gammel, så jeg ligger jo bare og plasker lidt rundt ude i bugten. Men mange tak skal du have. Velkommen. Hvordan foregår sådan en normal dag hernede foran containeren? Ja, vi åbner op og tager legetøj ud, og børnene kommer sådan og leger og hygger sig. Laver det, de har lyst til at lave. Hvor mange børn kommer der på sådan en normal dag her? Det er meget forskelligt. Det kan være fra... Ja, det kommer lidt an på vejr og vind. Altså, nogle gange så er det, der er 30 unge i løbet af dagen, eller børn. Og andre gange så er det bare det op og ned. 20-30 stykker. Hvordan kan de finde ud af at aktivere sig selv, de unge? Jo, det synes jeg lige. Det er de meget gode til. Har der været nogen episoder i dag, som har gjort dagen speciel? Nej, ikke sådan... Der sker ikke det helt store, altså, men vi laver nogle konkurrencer og sådan noget i løbet af sommeren, som altså fodboldkonkurrencer og basket, og vi har faktisk mange til i løbet af sommeren. Er det alle børn, der kan få lov at komme herned og låne og lege sig? Ja, ikke mig. Det er det. Ikke mig. Hvis de opfører sig ordentligt. Jeg må slet ikke være der. Ja. Du har sagt, at du har haft din båd her for 5 sæsoner siden. Hvordan var det dengang i forhold til nu? Nej, det er det samme. Hyggeligt. Dejligt, simpelthen. Hvordan har stemningen været på havnen her i dag? Ja, nu kommer jeg ned i eftermiddag, så altså det er sådan lidt dødt jo. Hvis nu der er været solskin, så er der sorte mennesker jo. Men man gider ikke rigtigt. Det gør man altså ikke. Men det er vel også meget hyggeligt, der ikke er så mange, og man lige kan stå. Der er ikke nogen at gå og falde over og skændes med. Og det er meget skægt jo. Nej, altså det er godt nok hernede. Det er det. Hvad er det for nogle folk, der har boet hernede? Rige og fattige. Men er det ikke sådan nogle, hyggelige mennesker, som godt har et eller andet nus med i deres fritid? Jo, det er det hele, det går ud på jo. Altså kan man lige at sejle, og kan man lige at have en båd, ja, så har man det. Og,
Og så er det heller ikke noget med båden at gøre. Hvor der er en båd til 1 million, så ligger der også det hernede. Og hvor der er en, der er billigere, ja, så er der også det jo. Simpelthen. Altså, det er alle mulige afskygninger af mennesker. Der er firmaer, forretninger og sådan det hele vejen igennem. Det afspejler sig samfundet? Sådan. Ja, det gør det faktisk. Det gør det. Men har du, jeg ser, du har præsending ordentligt på ud. Ja, jeg har lige pillet ned, så jeg kan læse på, simpelthen. Men det afhænger af vejret, fordi det er en træbåd. Ja. Og der skal jeg, når jeg skal lakere til noget, så skal det helst være tørt og nogenlunde sol. Det er så også det, der hedder klargøring? Det hedder klargøring, ja. Og det er det, der er sjovt ved. Der først, når de kommer i vandet, det er meget rart at komme ned ind og sejle, men det skal ikke at gå herop. Skal du så? Det synes jeg i hvert fald. Det er også de andre, vi har snakket med, de siger også noget af det samme. Jamen, det er noget med det forskellige at gøre. Om du kommer i vandet i morgen, eller i overmorgen, eller i næste uge, det betyder ikke noget. Simpelthen ikke. Skal du så ud på nogle store ture her til sommer? Nej, altså det er nu min svigersøn, han har en kutter liggende hernede, altså vi sejler i normalt. Og den skal til Venus og noget her i sommer. Vi har været i Karpæksminde ved den sidste år, forrige år og så videre. Og det er meget skægt sådan noget. Benytter du nogle af de andre aktiviteter, som dykkerklubben og, som er hernede? Det gør jeg faktisk ikke. Det gør jeg ikke. Det er ikke tid til. Simpelthen ikke. Men tak skal du have, fordi vi må snakke med dig. Ja, så er vi så kravlet op på taget her. Hvad er det, du er i gang med? Vi er ved at lave en tilbygning til et eksisterende hus. På grund af familieforøgelse i familierne. Det er noget, der er gang i nu, byggeriet og udbygninger for private folk? Der er meget gang i det, og der er især meget gang i tilbygninger og tagrenoveringer over det hele. Og det er noget, der vil fortsætte? Et stykke tid i hvert fald. Men så stopper det også. Nu har der været så snak om indgreb og sådan nogle ting. Økonomisk indgreb. Vi har ikke mærket noget endnu, men det kommer. Ingen tvivl om det. Hvordan laver man sådan et tag her? Er det helt fra bunden af, at I skal sætte tagspær op og sådan noget? Vi har lavet hele tagkonstruktionen. Den har vi lavet. Den har vi lavet på fri hånd. Sådan set uden tegninger. Så det er noget med at bruge hovedet og have en god marker, som har nogle års erfaring bag sig. Og så er det bygget op, som bygherren vil have det, så det ligner det gamle hus indvendigt. Så når de kommer fra det gamle og går ud i det nye, så er det ens indvendigt. Med synlige bjælker og ting og sager indvendigt. Men der er vel nogle tekniske krav på forhånd? Skal det ikke godkendes af byggemyndighed? Jo, vi har fået godkendt de tegninger, som er på det. Og altså, det er noget med dimensioner på tømmer og vinkler man bruger, og der skal så også mange søm i forskellige vinkler, for at det kan holde. Okay. Hvad er det mest besværlige ved at lave sådan et tag? Jeg ved som ikke. Det mest besværlige, det er at holde humøret op på bygherren, imens det står på. Er det fordi, det bliver dyre og dyre? Nej, det er fordi, folk tror altid, det går stærkt. Men lige pludselig går det stærkt, men så begynder det at gå langsomt, og så går det stærkt igen. Hvad nu, hvis der nu kommer en fæl storm her, orkan eller sådan noget, hvad sker der så med alt de tagsten, der ligger her? Det er det eneste, der ikke sker noget med. De falder ingen steder. Og det, jeg har aldrig oplevet det endnu. Men er det ikke et problem, hvis det bliver dårligt vejr? Hvad med det, der ligger nedenunder? Hvad hvis det regner og sådan noget? Jamen altså, det der problem med, det er, at fra indervæg til ydervæg, der er den åben, og der er isoleret, og der løber vandet ned. Og det er samme for at dække ordentligt af, inden man får lukket taget med undertagen, der er på det her. Men du kan bygge hus uden undertag også, men så er der nogle andre tagsten, man bruger en anden form for tagsten. Så det der med, at bygherren godt vil have, at det skal gå stærkt, det er simpelthen, så han kan komme til at flytte ind? Det er så, han kan flytte ind, ja. Okay. Nu, der er jo rimelig mange materialer. Kan I få de her materialer lige i den her situation, hvor der er problemer med leverancer og alting i en strejksituation? Vi kan lidt endnu, men der er sådan noget som tegl. Det kan vi ikke få mere, andet det, der står rundt omkring. Så vi har bestilt rigeligt hertil, men de andre pladser, vi skal have i gang, når vi er færdige her, på tirsdag, der har vi ingenting til. Så på tirsdag, så kan vi heller ikke lave noget, før strækken overstået. Det vil sige, så skal I bare holde ferie? Ja, vi skal hjem og regne nogle tilbud og sende nogle regninger ud, som er blevet syltet. Så det er ikke det store problem, måske? Jo, det er noget med penge at gøre. Altså, vi får ingen penge, så længe vi går derhjemme. Det gør de andre. Så vi støtter deres 6 ugers ferie for at komme i gang igen, jo. Okay, tak skal du have. Hvordan er stemningen her på havnen i dag? Jamen, den er, som den altid er, dejlig og, ja, hvad skal man sige,
stille og roligt, måske lige med undtagelser for vores vedkommende. Vi har travlt på den her årstid, men vi har det godt sammen med alle de andre, der er her på havnen, og der kommer mange glade mennesker hernede, så vi nyder det. Har du haft din butik her i mange år? Nej, jeg overtog den 1. november sidste år. Okay, har du holdt til hernede i lang tid så? Ja, inden jeg overtog den, der var jeg ansat hernede, og så jeg har været hernede igennem et par år efterhånden. Ja, sådan har Ishøj Havn ændret sig fra et par år siden og til nu? Ja, det har den, i og med, der er kommet nogle nye mennesker i nogle af forretningerne hernede. Blandt andet havneshoppen derhen har også fået skiftet ejer her inden for det sidste stykke tid. Så der er jo sket en lille udskiftning hernede, men i det store hele er det nok de samme mennesker, der kommer hernede. Selvfølgelig kommer der også nye sejlere til hele tiden, fordi der sælges jo både som aldrig før. Jo. Hvordan er tilgangen her til havnen og også til din butik? Noget, der er sammenhæng og noget, der kan mærkes? Ja, jeg har indtryk af, at i takt med, at der kommer flere og flere mennesker til havnen, stiger omsætningen selvfølgelig også. Og også i og med, efter jeg overtog forretningen, har jeg lavet en rigtig forretning herinde. Der var ikke rigtig forretning her før. Og det er jo også noget, der er med til at hjælpe, at kunderne kommer. Ikke? Er der mange aktiviteter hernede på havnen? Ja, aktiviteter, ja, det er der, forstået på den måde. Det alt sammen har noget med både at gøre, selvfølgelig. Ved det, at vi har to både mælere her i havnen, også her, og vi har to restauranter og en havnekiosk, og så der er meget, meget stor aktivitet hernede. Det er. Om vinteren foregår der sådan noget her? Ikke decideret. Der er altid mennesker på havnen, også selvom det er vinter, også selvom der er snestorm, så er der mennesker på havnen alligevel, og vi har da også stadigvæk vores daglige arbejde hernede, selvom at det er vinter. Ikke? Men det er klart, at det er mærkbart her i foråret, at der sker en væsentlig forandring, og der virkelig kommer liv på havnen i forhold til om vinteren. Ikke? Hvordan kan det være, at jeg får indtryk af, at de personer, jeg snakker med, at det er sådan, at man kommer herned og hygger sig nede ved havnen? Hvordan kan det være? Jeg tror, det er atmosfæren, at der gør, at det vand tiltrækker folk, ikke? Og vand er jo beroligende på en eller anden måde. Ikke? Og de mennesker, der mødes hernede, de mødes omkring en fælles interesse, netop deres både. Ikke? Og det tror jeg gør, at det er jo en form for ferieaktivitet. Ikke? Og det er noget, der folk forbinder det tæt med fritid. Og derfor kan de nyde det, når de kommer herned. Ikke? Altså, det er ligesom et frikvarter. Der er nogen, der vælger at gå på værtshus. Der er andre, der har det her som havnen, som et fritidsinteresse. Og det mener jeg er ganske udmærket. Hvordan kan det være, der ikke er så mange kvinder hernede? Er der ikke det? vi har ikke mødt nogen endnu. Jeg synes, det generelt er sådan, der ikke har været så mange kvinder. Jeg tror, at det, der er i det, det er, at det er mændene, der får lov at arbejde på at pusse bådene og gøre dem klar til sæsonen. Og når de så skal ud at sejle, jamen, så er konerne med, ikke? Ja, så er vi kommet ud i kolonihaverne her i Ishøj Landsby. Og hvad betyder det for dig at have sådan et kolonihavehus her? Det betyder en hel del, især som pensionist. Og det var nærmest, jeg fik den ikke før. Det er fra ny. Vi har haft det her fra nyt, og det er en 15 år. Og så får man sin otium til at gå her og nyde det i naturen. Hvad får I så tid til at gå med? Hvad det? Er det haven og sådan nogle ting? Det er navnlig haven, ja. Så er der jo også noget at komme sammen med stimmet og forskellige møder heroppe i foreningen, hvor vi alle sammen er sammen og har det hyggeligt. Man er jo også sådan rimelig tæt på hinanden, ikke? Altså, fordi grunden er lidt mindre end en normal grund og sådan noget. Jo. Vi ligger meget tæt, og det er jo koloni til slud over hækken og sådan. Men hvad, hvis du skulle sige noget, hvad så er det vigtigste? Er det naturen og den friske luft, eller er det sammenholdet, eller hvad er det, der er det specielle ved kolonihaveånden? Ja, jeg synes, det er det alt sammen. Det synes jeg, men altså for mit vedkommende kan jeg godt lide at arbejde i haver, så det er nok det primære for mig. Nu er det jo snart 1. maj. Er der en sammenhæng mellem kolonihaver og 1. maj og sådan noget? Det er jo det, man hører i sangen og sådan noget. Nej, ja. Det synes jeg ikke rigtigt, der er. Det synes jeg ikke rigtigt, der er forskel på. Det var mere før i tiden, tror jeg. Da Ib Schønberg lavede den der. men det vil sige, nu er det for hele, for alle slags mennesker, kan man sige. Ja. Det at have en kolonihave. Ja, det er det. Men
førhen var det jo kun for dem, som havde en lille lejlighed og skulle i det fri, ikke? Men i dag er det både rige og fattige. Hvad så? Er det så lokalområdet, når man skal vælge sådan en kolonihave? Altså, kommer du oprindeligt fra Ishøj? Nej, da jeg fik den, boede jeg i København og flyttede så til Tostrup. Men her i Ishøj, det er fra alle bydele, alle bydele, at de er. Og der er også, hovedsageligt er det altså lokalt, men det tror jeg, de er gået væk fra. For så skulle det jo kun være dem, der bor i Ishøj. Eller Tostrup, det nærmeste. Men vi bor i Tostrup nu. Men jeg fik den altså igennem Dansk Kolonihaveforbund, Brønshøj. Hvordan, hvad føler I jer som en del af den øvrige del af Ishøj? Ja, det synes jeg. Det synes jeg, og jeg kan godt lide Ishøj Kommune. Selvom vi bor i Tostrup, den er også god. Okay, tak skal du have. Selv tak.